Sean han har lige bestilt 11 PlayStation-spil, og han skriver, lad Kasper pakke min ordre. Har handlet med jer mange gange i løbet af de sidste 3 år, men han har så først lige set nu, at vi laver de her videoer på YouTube, så selvfølgelig Sean, vi finder nogle spil til dig. Den første, den står lige her. Pac-Man World til PS1. Og så skal vi have nogle PS2-spil. Peter Pan. Og vi skal have noget Stitch. Hvad er det den her? Winnie the Pooh. Rumbly Tumbly Adventure. Vi skal også lige have en Wall-E. Så skal vi finde Garfield. Vi skal have en Hugo. Bokazoom. Den næste her, det er også en af de gode. Pac-Man World 3. Så skal vi have Stuart Little 3. Og til sidst, Ty the Tasmanian Tiger 2. Hvis jeg kan finde den. Hvor er vi henne? Er vi helt hernede? Det er vi. Den var der. Vildmarkens redning. Det får vi lige pakke til dig, Sean. Og som altid, der tjekker vi jo skiverne igennem for ridser, og hvis de har lidt, så kommer de altså lige en tur i maskinen her, så de bliver pudset op og bliver rigtig fine igen. Så er der styr på de spil her. Der er så nogle rigtig fine klassikere imellem her. Så Sean, så er der ved styr på det. Så er den simpelthen pakket og på vej til dig, Sean. Tusind tak for ordren, og tak for at være en trofast kunde igennem så mange år. God fornøjelse med spillene.